Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til Muddy Heights 2. Som vi nok også kender det med andre ord, Poopy Game. Ja, han står bare der og twerker sådan. Sådan der! Hvor er det ulækkert det! Ej, hvad sejt! Okay, jeg prøver en til poop, så skal du prøve bagefter. Jeg ved ikke, hvordan vi styrer. Så! Poop i hovedet! Kan du nå det? Kan man? Nej! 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 Den næste her, den kan være chocolate pudding, chokoladepudding, eller hundemad. 3, 2, 1, nu. Denne her Det er den værste. kan den heldige vinder af den lækre jellybean kan få smagen af peach i munden. Fersken. Men den lidt mindre heldige person kan få smagen af bleg. Problemet er, at nu har jeg lige smagt hundemad, og det var altså virkelig. Jeg kan allerede mærke min mave lave oprør imod den her. Okay, vi gør noget nyt. Vi putter den bare sådan på tungen, og vi sådan tykker ikke på den endnu bare. Okay? Gør vi det? Er I klar? Ja. Hej. Hej. What the fuck?